fortælle om det skrå kast uden luftmodstand. Vi starter derfor med at tegne et x, y koordinatsystem. Med et skråt kast forstår man en bevægelse af et objekt. Det kunne fx være en bold, eller det kunne være et projektil, som forlader pistolen, som har en begyndelseshastighed ved 0. Her har vi tegnet ved 0, som om at objektet bliver sendt afsted fra origo, altså fra 0,0. Vi kunne have sendt for eksempel projektilet afsted herfra, eller vi kunne have sendt det afsted herfra, alt efter hvor vi har lyst, og alt efter hvordan vi vælger vores koordinatsystem. Bevægelsen, som vi taler om her, ses tit inden for forskellige sportsgrene. Det kunne for eksempel være fodbold, eller det kunne være tennis, eller alle andre. Det kunne også være spydkast for eksempel. Hvis vi nu lige ser på tilfældet med fodbold, så ses bevægelsen for eksempel, når målmanden skyder et målspark, eller når en spiller skyder et frispark. Altså en lille introduktion til, hvad et skråt kast er. Som I så på videoen med fodbolden, så vil banekurven for det skrå kast forløbe som en del af en parabel. Jeg skulle lige have tegnet den her lidt længere. Vi vælger nu at opløse hastighedsvektoren i en x-komposant, så skriver vi 0x, og i en y-komposant ved 0y. Ved 0x er altså den del af vores hastighedsvektor, som peger i x-retningen. Og ved 0y er altså den del af vores hastighedsvektor, som peger i y-retningen. Hvis vi kalder den her vinkel her, som ved 0, vores hastighedsvektor, danner med vandret, så kan vi se, at der danner sig en retvinklet trekant. Kigger vi lidt nærmere på den her retvinklede trekant, lad os tegne den lidt større. Så har vi altså ved 0 her, vores hastighedsvektor. Her har vi vores x-komposant af hastighedsvektoren ved 0,x. Og her har vi vores y-komposant af hastighedsvektoren. Det her, det er vores vinkel phi. Og det her er den rette vinkel. Nu ved vi fra vores viden omkring retvinklede trekanter, at cosinus til en vinkel er lig med den hosliggende katete divideret med hypotenusen. Derved så får vi, at cosinus til phi er lig med den hosliggende, som er ved 0x, divideret med hypotenusen, som er vores ved 0. Ganger vi med ved 0 på begge sider, får vi, at ved 0x er lig med ved 0 gange cosinus til phi. Ligeledes kan vi se, at ved 0y er lig med ved 0 gange sinus til phi. Hvis vi går tilbage og kigger på vores fodboldspark. Vi ser her, at manden sender bolden afsted med en hastighed ved 0, og som tiden går, vil bolden befinde sig forskellige steder på banekurven. Det vil altså sige, at boldens position på banekurven afhænger af tiden. Det samme gør sig gældende i vores teoretiske tilfælde. Og da objektets position på banekurven kan beskrives ved koordinaterne x, y, så vil sige, at x og y afhænger af tiden. Vi ønsker derfor at finde nogle ligninger, som gør det muligt at fortælle os, hvad x-koordinaten og y-koordinaten er til forskellige tidspunkter. Det vil sige, at vi vil gerne bestemme stedfunktionerne til x og y. Det gør vi ved først at kigge på, hvilke kræfter, der påvirker vores objekt, både i x-retningen og y-retningen.
Herover tegner vi de kræfter, der påvirker objektet i y-retning, og vi regner y positivt den her vej. Ligeledes herover tegner vi de kræfter, der påvirker objektet i x-retning, hvor vi regner x positivt den. Da vores genstand ikke er påvirket af luftmodstanden, befinder det sig frit i tyngdefeltet, eller bevæger det sig frit i tyngdefeltet. Det vil sige, at den eneste kraft, der påvirker vores genstand, er tyngdekraft. Denne ved vi påvirker objektet således. Og da det er den eneste kraft, ved vi også, at der ikke er nogen kræfter, der påvirker vores genstand i x-retningen. Det betyder altså, at den resulterende kraft i x-retningen er 0, og den resulterende kraft i y-retningen er lig med tyngdekraft. Fra Newtons anden lov ved vi, at den resulterende kraft skal være lig med massen gange accelerationen i x-retningen, og herover skal den være massen gange accelerationen i y-retningen. Og vi ved, at tyngdeaccelerationen skal regnes negativ her, fordi den vender modsat af, hvad vi regner positiv. Så her skal vi hedde minus m gange tyngdeacceleration. Det her betyder, at accelerationen i x-retningen skal være lig med 0, mens det her betyder, at accelerationen i y-retning skal være lig med minus tyngdeaccelerationen. Det vil sige, at vi både i x-retningen og i y-retningen har bevægelse med konstant acceleration. Vi ved fra bevægelse med konstant acceleration, at bevægelsesligningerne ser således ud. At stedfunktionen, altså stedet som funktion af tiden, er lig med en halv gange accelerationen gange t i anden, plus v0 gange t, hvor v0 er den hastighed, som genstanden har til tiden 0, plus s0, hvor s0 er det sted, som objektet befinder sig til tiden 0. V af t er lig med den differentierede af, eller den afledte af stedfunktionen. Så det vil sige, at vi får accelerationen gange t plus v0. I vores tilfælde har vi altså i x-retningen, at accelerationen er lig med 0. Det vil sige, at stedfunktionen i x-retningen som funktion af tiden er lig med en halv gange 0 gange t i anden, plus v0 i x-retningen gange t plus s0 x-retningen, hvor s0x er x-komponenten til det sted, hvor objektet starter sin bevægelse. Og hastigheden er lig med 0 gange t plus v0x. Men det her ved vi giver 0. Og vi ved, at v0x er lig med v0 gange cosinus til phi, så det kan vi sætte ind her. Altså får vi v0 gange cosinus til phi gange t plus s0 i x-retning. Og her kan vi ligeledes indsætte vores udtryk for v0x, som vi har her. Det vil sige, at vi har v0 gange cosinus til phi. I y-retningen har vi en acceleration, som vi fandt her, på minus tyngdeacceleration. Det vil sige, at vi har en halv gange minus g gange t i anden, plus hastigheden i y-retningen til tiden 0, ganget med t plus y-koordinaten til stedet til tiden 0. Igen kan vi jo indsætte vores udtryk for v0y, som vi ved er lig med v0 gange sinus til phi. Så vi har minus en halv g t i anden
plus V0 gange sinus til phi gange t plus S0, y. Og hastigheden i y-retningen er lig med g gange minus g gange t plus V0 gange sinus til phi. Det er altså bevægelsesligningerne for bevægelsen eller for det skråkast. Jeres opgave er nu, at selvom I måske er overbevist om fra vores video med fodboldspilleren, at banekurven for det skråkast faktisk er en del af en parabel, så skal I nu vise det. I skal vise det på den måde, at I skal benytte 2 af de her 4 ligninger til at få udtrykket S, Y af t er lig med en eller anden konstant b gange Sx af t i anden plus en eller anden konstant c gange Sx af t plus 0. I skal vise denne ligning og overvej, hvorfor det viser, at banekurven for det skrå kast er en del af en parabel. Her kan I se et skråt kast, som jeg har udført. Jeg har ved hjælp af Logger Pro prikket boldens position igennem hele videoen og har fået de her 2 grafer ud. Den her graf viser y som funktion af tiden, og den ligner en parabel, som vi forventede. Den her graf angiver hastigheden i y-retningen som funktion af tiden, og angiver nogenlunde en ret linje, som vi også forventede. Dog ligger punkterne ikke særlig pænt på den rette linje, og det kan skyldes mange ting. Det kan blandt andet skyldes, at den referencelængde, som jeg har givet til Logger Pro, ikke er målt præcis nok. Det kan skyldes, at jeg ikke har fået prikket boldens banekurve særlig præcist. Eller det kan skyldes, at mit kamera ikke har stået stille under optagelserne. Til sidst kan det også skyldes vindmodstanden, eller luftmodstanden. Men det vil I se nærmere, når I selv kommer til at lave nogle skråkast. Det er nemlig det, I skal nu. I skal nu udføre nogle skråkast, som gør det muligt for jer at analysere jeres videoer i Logger Pro. Og på den måde skal I få nogle grafer frem, hvor I får nogle ligninger, som I kan bruge til at analysere jeres kast. Det kunne fx være, at I vil undersøge tyngdeaccelerationen for jeres kast, eller I vil undersøge den maksimale højde for jeres kast. Det kan også være, at I vælger at kaste med flere forskellige bolde, og vælger at kaste med en bold, der ikke er så påvirket, eller der ikke er så påvirket af luftmodstanden, og en, der er meget påvirket af luftmodstanden, og se, hvordan de kast ser ud i forhold til hinanden, og hvordan ligningerne ser ud i forhold til hinanden. God fornøjelse.